Nu kommer Torben Steno. Du skal bare vide, han hader medarbejderudviklingssamtaler. Mm. Altså alt, hvad der hedder chefer, mellemledere, sådan noget moderne managementsprog, det kan han ikke holde ud. Okay? Hej Torben. Velkommen til din mus. Ej, det går forrygende, og Cordua og Steno er gået hen og blevet Danmarks vigtigste debatprogram. Ikke? Mads? Torben, hvor ser du dig selv om 15 år? Kan du... Jamen,